Her har vi grillspyd til Weber Roastery, hvor den er ændret, så man kan holde øje med temperaturen i grillen, uden at man skal åbne for grillen. Man tager vejeren til termometeret, sætter fast med 2 klipser, som holder vejeren nede i slidsen. En på den indvendige side og en på den udvendige side. Derved bliver den ikke skåret over, når grillspydet kører rundt. Derefter sætter man holderen på til den trådløse termometer. Den sætter man ud på enden af stangen for at sikre, at den ikke smelter fra varmen på grillen. Følerledningen sætter man i klipsen på siden. Man bestemmer lidt selv, hvor mange gange man vil sætte den i. Det eneste, der er vigtigt, det er, at den ikke kan komme ned og få fat i de ting, man har liggende på bordet. Når man har sat den fast, tager man den trådløse måler og sætter i klemme under klipsen. Og der sætter den rigtig godt fast. Så kan det hele køre rundt, uden at det sker noget med det. Og derved kan man holde øje med temperaturen, uden at skulle åbne grillen og lukke alt varmen ud.